noget af det, der er en rigtig god ting ved at lave funktioner og proppe kode ned i funktioner, er, at det faktisk bliver meget lettere at teste, om koden opfører sig rigtigt. Og det er noget af det, vi skal se på her i løbet af den her lille video. Og ideen er, at man kan skrive nogle test af en funktion, der så undersøger, om funktionen gør det rigtige. Og her i kurset er det mig, der skal skrive testene til funktionerne, som jeg så udleverer til jer. Og så skal jeg så prøve at lave nogle funktioner, der får alle de her tests til at gå igennem. Altså de består, hvilket betyder, at funktionerne gør det rigtige. Og det første, vi tager fat i her, det er en test. Vi skal ikke gå så meget op, hvordan den ser ud. Men den har i hvert fald et navn heroppe, og så har den test 01 hernede. Og så står der forskellige ting hernede. Og lige for at gennemgå, hvad der egentlig sker i linjerne her, så kalder jeg en funktion, der hedder returnTo, og den tager ikke noget input, så det er på en måde bare et script. Og det værdien fra returnTo, altså det, den returnerer, det bliver gemt i actualValue. Så gemmer jeg en værdi, der hedder 2, i expectedValue. Det vil sige, den værdi, jeg får fra funktionen, og den, fordi jeg forventer at få fra funktionen, har jeg nu gemt i de her to variabler. Og så bruger jeg en funktion, der hedder verifyEqual, der sammenligner de to værdier. Og hvis de er ens, så har funktionen bestået testen, og hvis de er forskellige, så er den dubbet. Og vi kan køre den her test ved at gå op og sige run tests. Den trykker jeg på her. Og så det svarer så til, at man skal run tests, og så navnet på den her. Og så får vi en testrapport, eller hvad man nu kan kalde det, der indeholder resultatet af testen. Og noget af det sidste, man kan lægge mærke til her, det er, at hvor mange test er bestået, og hvor mange er fejlet, og hvor mange kørte ikke til enden, og hvor lang tid det tog og alt det der. Så det er de detaljer, eller de opsummerende værdier, der er at køre den her test. Men vi kan så også prøve at køre lidt op og se, jamen, hvad var problemet egentlig med de forskellige ting. Og vi får at vide, lad mig lige se, om jeg kan gøre det lidt større her. Vi kan se, at den her exercise 01 test, skråstreg test 01, det er exercise 01 test, det er den her, der bliver henvist til her. Og test 01, det er så den her. Den får vi at vide, at den var failed by verification. Det vil sige, at testen er egentlig kørt igennem, men det krav, man havde stillet op til funktionen med, at de her to værdier skulle være det samme, det er ikke opfyldt. Og hvis vi går lidt højere op, så kan vi faktisk se, jamen, hvordan er det, den fejlede. Og vi får at vide, at den aktuelle værdi, den har returneret, det var 0. Vi forventede at få et total ind. Det vil sige, at der er en fejl på minus 2, eller en relativ fejl på minus 1. Så det skal vi have gjort et eller andet ved. Så lad os se, om vi kan finde ud af, hvor den her funktion er defineret. Den hedder returnTo. Så vi skal over og lede efter den her i vores current folder. Og der er der en fil, der hedder returnTo.m. Så den kan vi åbne. Og så kan vi se, jamen, hvad sker der egentlig herinde. Og det er en funktion, der returnerer res, eller værdien res. Og spørgsmålet er, hvad den bliver sat til. Og lige nu bliver den sat til 0, altså det vi har set, der kommer ud af funktionen. Og i opgaven hedder det, at vi skal returnere 2, jamen så kan vi rette den til. Så kan vi gå tilbage til exercise 01 test, og så kan vi sige run tests. Og så får vi en opdatering på, jamen hvordan har vi klaret den her opgave. Nu får vi vide, at nu er der én test, der kører igennem. Der er ikke nogen, der er fejlet, der er ikke nogen, der er stoppet for tidligt. Det vil sige, at alle de tests, der er stillet, de er bestået, og det tog en 200 del sekunder for MATLAB at køre det her igennem. Så langt, så godt. Så nu har vi testet, at den her funktion opfører sig rigtigt. Og hvis vi prøver at køre det her lidt videre, så kan vi se, jamen, hvad sker der med nogle andre funktioner, hvor de måske gør nogle lidt mere komplicerede ting. Her har jeg så en exercise 02 test,
som går ind og tester en funktion, der hedder return first argument. Og så må jeg se, om den rent faktisk gør det. Når vi giver den 1 og 2 som input, så skal den returnere 1. Og hvis vi giver den 3 og 1 som input, så skal den returnere 3. Altså, den skal bare returnere det, værdien af det første, der kommer ind. Og der er sat 3 testtilfælde op her. Så lad os prøve at køre de her test. Så får vi at vide, at der er 1, der lykkedes, og der er 2, der fejler. Nå, det er jo ikke så godt. Og vi kan også få at vide, hvad er det for nogle tests, der rent faktisk fejler. Det kan vi se i oversigten hernede, så exercise 02 test, test 1 og test 2, de er begge to fejlet, og det er det her by verification. Så hvis funktionen skal returnere 1 eller 3, går det galt. Hvis den skal returnere 2, så går det godt. Lad os prøve at se på, hvordan funktionen ser ud herinde. Den hedder return first argument, og den ser sådan her ud. Så uanset hvad input arg 1 og input arg 2 er, så bliver rest sat til at have værdien 2. Så det er jo ikke helt det, vi ønsker. Vi vil gerne have, at rest får værdien af det første input-argument, så der kan vi skrive input arg 1 på den her plads, og så gemme den, og så se, hvad der kommer ud af det. Vi kan også lige prøve at gøre noget andet først. Hvis vi nu skriver 99, så resultatet altid bliver 99. Så kan vi køre testen igen og se, jamen, hvad sker der. Og så modsat før, hvor vi havde en, der bestod, nu har vi 3 tester fejler. Så det var i hvert fald ikke en ændring til det bedre. Så hverken returnerer 2 eller returnerer 99 giver nogen mening her. Men det vi skulle have fat i, det var værdien af det første input argument. Den kan vi kopiere ned her. Og så kan vi køre testen og se, jamen er vi rent faktisk har fået mere styr på det her. Og det har vi. Så nu består alle testene. Og vi er faktisk igennem med den her opgave. Og jeg kan rigtig godt lide den her måde at stille det op på, fordi det gør det muligt at teste de funktioner, man har lavet, om de opfører sig på den måde, man forventer. Ofte er man i stand til at sige, jeg forventer, at funktionen vil gøre det her, og det her, og det her. Og så kan man skrive nogle få testeksempler. Her når I skal begynde at lære at programmere, så lad være med at fokusere på at skrive testene selv. Jeg er ikke så skræmmende, men det er ikke det, I skal fokusere på. Men I skal være i stand til at lave de her funktioner, som den her, og nogen, der også kommer til at være lidt mere kompliceret. Og den eneste måde at blive god på til det her, det er at øve sig. Og ved at have testene på plads, så kan jeg sikre mig, at I får en masse feedback undervejs, uden at jeg skal løbe rundt og hjælpe jer med de enkelte ting. Men det giver en masse feedback til jer med det samme, i det I kører koden. Og jeg er ret sikker på, at I får løst opgaven rigtigt, hvis I kommer alle testene igennem på passende vis. Så det håber jeg meget, at vi giver jer i kast med. Godt. Det var indholdet af den her video.